Hej, jeg hedder Leonardo. Jeg sidder lige og tænker på, om du ikke skulle se et lille trick, jeg kan. Jeg kan nemlig snakke helt af mig selv. Men hvordan kan det dog gå til? Jo, nu skal du bare se her. Min gode ven, Tony, siger nemlig altid, at intet er umuligt for den, der bærer viljen i hjertet. Tak skal I have. Hemmeligheden bag det hele findes her. Og vi siger tak for Tonys notat.